Fader vor, du som er i himlen, helliget vorde dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyld. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten og æren i evighed. H står for Hermes, E for elegant. R står for frygtelig, der skal være plads en stor mand. L står for legende, det de kalder ham legende. Når ops puller op, du ved han kan sænke dem. U står for uundgåelig, umulig at stoppe. En K er vilde on the beat, I kan ikke toppe det. F står for Flemming, skud til Flemming. Så længe du ikke går ned hans kælder, er han ret venlig. Harlof har aldrig tabt noget, han er venner til en barns ben. Da mormor vandt i bull, der snød hun faktisk, vi glemmer det aldrig. Det er det der skal til, for at slå nummer 1. Når du er på toppen, vil folk slå dig din pind. Nu er der fest fra solopgang til dagen ender. Rygte siger, at i Flemmings kælder har han gemt findes tænder. What? I historiebøgerne fylder Harlof de fleste af siderne. Jeg er kongen af mikken, men nu giver jeg den videre til. Lige i dag troede det ikke kunne blive vildere. Harlof er en baller, ifølge min kælder. IG on top, fuck girl. Plejer at mølle bakken, nu er det en anden størrelse. Harlof er kendt verden rundt, han er en verdensmand. Næsten lige så kendt som Finn i et hver udland. Forfaldsel til Mors til Virum til Valby, alle de kender ham. Når Harlof ruller op, alle op de gemmer sig. Yeah, de skynder sig væk derfra. Ikke kom for tæt på, du ved myggen stikker dig. Frem på beatet, Harlof, jeg savner dig. Du er den eneste, jeg kan lide af de københavnere. Undskyld, vi spiste din kalender, det var lidt ondt. Du viste os, hvis man får kommentarer, så ender det grumt. Ikke nærmt om myggen, brormand, du ved det dumt. Farlig type fra den virum undergrund. Tillykke. Med? Med Konfirmationen. Konfirmationen. Harlof. Harlof. Yeah, yeah. Harlof, du er vores fader. Vi skal bare hvis de hader. Way hvile som Vesterhader. Du træder på op som et klisterblad. Det var alt jeg havde skrevet. Så det er bare freestyle. Rent freestyle. Frederik, du er ikke et edit. Så lad være med at tro, at du er et edit. Elia Pylle, du er ikke et edit. Du er stadig ikke noget edit, woman. Du er ikke et edit. Hallo, tillykke. Du fortjener et smykke, en gave, der er stor og rigtig mange penge. Du har ventet meget længe.